Hej venner, velkommen til den her video. I dag der er vi simpelthen nødt til at tage til Struer. Og hvad der sker i Struer, det er, at der ligger Humlum Camping, som er kendt for deres kæmpe store is. Og jeg ved, ifølge nogle artikler, jeg har læst, at de simpelthen har lavet deres egen kæmpe is, fordi de blev inspireret af Apollo-isen fra Bornholm. Der er flere, der har henvendt sig og sagt, at det er en større is, end den, jeg fik på Bornholm hos Gudhjem Is. Så det er vi simpelthen nødt til at finde ud af. Så derfor så tager jeg Maria op og prøver den. Jeg var faktisk op omkring den, da jeg prøvede det her kæmpe stjerneskud, men jeg fandt ud af, at jeg er simpelthen nødt til at have noget hjælp, især med is, når man skal filme, fordi det går så hurtigt med, at den smelter, og stå med to hænder, for når du først står med den is, så har du ikke nogen steder, du kan sætte. Så derfor, så skal vi sgu en tur til Jylland, og det er selvfølgelig op til Struer, så vi ses selvfølgelig bare, når vi står op foran Humlum Camping. Så venner, så er vi ankommet til Humlum Camping, som ligger lige heroppe, hvor de siger, at de skulle have Danmarks største is. Jeg er spændt på at se det, og den eneste måde, vi kan finde ud af det, det er ved at komme op og få bestilt en lækker is. Og jeg er lidt spændt på det, hvordan det er, men det er i hvert fald et lækkert sted. Så venner, lad os op ind og få bestilt en is. Velkommen til den her video. Som I kan se, venner, så er det altså bare hurtigt i gang, for isen, den smelter. Og vi har fået tilskuer af nogle piger derhen. I vil ikke mærke til, venner, at i den her video, der vil det være meget mere speedet op i forhold til timeren. Og det er altså fordi, is, det er ekstremt svært at spise på den her måde. Og især når der er en is her, der vejer mere end 3,5 kilo. De siger, det er 30 kugler, og den vejer 3,5 kilo. Men jeg er så træt i armen allerede nu, fordi jeg er sikker på, at den her is, den vejer mere. For nøj, de sparede ikke på kuglerne. Det gjorde de ikke. Det smager blevet godt. Så derfor, venner, så er der altså speedet lidt mere op, og derfor så bruger jeg også flødebollerne til at spise lidt indimellem, for lige at få noget andet, for at man bliver rimelig kold i munden, når det er. Og vi snakker altså så meget is, og det er også derfor, at den her challenge her, den er tough. Den er rigtig tough, fordi det er virkelig meget is, det er koldt i maven, ligesom at have en kæmpe isterning allerede nu. Det er en kop, når du er færdig. Det vil være froseri. Det er selv for godt. Som I også kan se på videoen, så kan man også se, at jeg snakker meget i videoen, både med Maria og de andre kampister, der var der. Jeg tror, der var mange, der synes, det var meget sjovt at se, at nogen går i kast med den her is, fordi det er meget almindeligt for folk, at de spiser den her is sammen med nogen. Vi så faktisk flere, der spiste den sammen, men det er jo en challenge for mig, så vi skal jo i mål. Det eneste, jeg synes, der er lidt utidigt ved den her challenge, det er, at der ikke er noget, du kan vinde. Jeg synes godt, at man kunne sige, at du fik isen gratis, hvis det kan spises. Du kunne få en t-shirt, whatever, fordi det er ingen hemmelighed. Den her is, det er den største is, du overhovedet kan finde i Danmark. Og jeg har prøvet at regne ud på, hvor meget isen den vejede for. Den vejede mere end 3 kilo, for jeg så de her kæmpe kugler. Og i forhold til, hvor stor jeg er i forhold til isen, så fylder den altså næsten fra min navler helt over mit ansigt. Og der er 2 gange vafler i for at holde isen. Og hvis du ikke holder den her is ordentligt, så knækker den midt i din hånd. Jeg lover forvældet. Det er altså en hisse is. Jeg føler ikke, at jeg har spist noget af den. Den er bare isen, der ikke bliver mindre. Så ikke nok med, at jeg også skal sidde og spise isen, så skal jeg hele tiden balancere med den. Og det er faktisk først, at vi er nået herop igennem de her 20 minutter, at det faktisk bliver lidt nemmere for mig at sidde med isen. Men den er altså tung at sidde med. Den er 2 gange vafle, som jeg sagde. Så er der jo det her is i, samt der er 6 flødeboller. Og det er derfor, jeg nægter at tro på, at den her is er mindre end 10.000 kalorier, fordi den er altså mere tættere på 4 kilo, end den er på 3,5. Og jeg har prøvet at regne ud, hvad for noget is jeg havde i og sådan noget, og vi ligger altså omkring 9.000 til 9,5. Og så er der altså også lige noget, der hedder 6 flødeboller og de her vafler, for den her vafle er altså også store. I skal huske, at jeg er en stor dreng, og jeg spiser rimelig hurtigt, men den her challenge, den var top, og jeg laver en kæmpe fejl. Jeg har selvfølgelig valgt at komme til at få sorbet-is i bunden, fordi jeg tænkte, det er måske meget nemt, men det var så intens i smagen, fordi jeg havde taget med citron, og det kom jeg altså til at fortryde. Samtidig med, at jeg står og snakker med ejeren, og så fortæller ejeren mig faktisk her på det her sted,
at Tour de Grillbar kunne ikke spise isen op overhovedet. Men der skal jeg bare lave det med 60 kugler til næste år, og så 12 kugler. Det er fandme 60 kugler. Så kommer du igen. Det er en kugle der. Hold da kæft. I kan næsten fornemme allerede nu, jeg er meget presset, og det er jeg, venner. På det her tidspunkt har jeg jo spist over 2,5 kilo is. Det smelter ned i maven, og det føles bare ligesom om, at det smelter i maven, så det er ved at stige op igennem halsen, samtidig med, at det stadig er koldt. Men som sagt, Tour de Grillbar, de kunne altså ikke klare den her challenge, og det er ikke det eneste sted, jeg har været ude. Og det kunne jo være, det derfor, at de måske ikke har haft en is, eller en video med isen fra Humlum. Fordi at Iron står altså også og holder øje med, om jeg gør det, og får dokumenteret det. Fordi de gerne vil gå meget op i, at folk spiser den op, hvis de påstår det. Og det er jo lidt svært at påstå det, hvis det er, at Iron har set, du ikke har gjort det. Men i hvert fald, venner, så kan I se her, det er tough. Det her, det er klart en af de værste challenge, jeg har lavet. Det var en tough en, men som I kan se, så er der bare ikke nogen chance for, at vi har tænkt os at acceptere et nederlag. Så derfor, let's go. Jeg føler mig så fint lige nu. Nu vil jeg lægge første stykke. Og done. Færdig. Men det er Danmarks største is, det her. Det må jeg sige. Og 30 kugler, det er undermineret, fordi det var tre gange, eller ja, det var tre kugler af den her størrelse. Åh! Oh, ja. Åh, ja. Åh, oh, det er hjemme. Nu sidder vi altså i bilen, og som I kan se, så er det altså Maria, der har taget chaufførsædet. Jeg er lidt forvirret, jeg vil sige, det her det er en af de tøffeste challenge, jeg har prøvet. Fordi den er, hun står og laver isen, som jeg ser. En kugle, de kalder det, det var altså sådan en her. Så jeg er iskold i min mave. Altså, jeg slugte jo nogle af kuglerne der. Så jeg føler ligesom om, at jeg har en hel isagtig, hvad fanden man kalder det, i maven nu. Og det må jeg sgu indrømme, det er lidt hårdt det her. Så lige nu der er nødt til lige at sidde her og lige at have lidt ondt af mig selv. Så det er altså chefen, der kører nu. Så lige nu der kan jeg godt mærke, at mit hoved det er sådan helt frosset ned i min krop og sådan noget. Fordi det kan godt mærke, den her challenge her. Shit, man. Det her på Lumlum Camping er Danmarks største is. Fordi det var, havde det været 30 almindelige kugler, ligesom det er over på Apollo, der er der 6 kugler, man får dem på. Men der er sindssygt meget softdrag, den er jo kæmpe, den is. Men den her, det smeltede bare ikke. Jeg følte bare, isen blev ved med at være iskold. Så det er det, vi kalder en ægte challenge. Men venner, tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det betyder virkelig meget. Husk nu at like og subscribe. Skud ud til vores elskede. Vi ses i næste video. Brr!